Velkommen til denne sundhedskanal. I dag skal vi høre om, hvordan man skaber sine egne sundhedsbeviser. Det kan være værdifuldt at bevise over for sig selv, at noget virker. Det man gør, man starter med, at man får en idé. Den får man som regel mange af. At det kunne være det sådan, det hænger sammen inde i mig. Og så når man har den idé, så prøver man automatisk at finde på en forklaring på den idé. Det kunne være ideen om, at det er godt for mig at spise masser af grøntsager. Og så begynder hjernen automatisk at finde på forklaringer på, hvorfor det er godt at spise grøntsager. Det kan være fordi, at så får jeg den og den vitamin, og jeg spiser ikke noget mad, der er stresset, som hvis jeg spiser noget levende, der var blevet slået ihjel. Det kunne også være, at jeg får flere fiber. Alt sådan nogle teorier skaber jeg. Og så begynder jeg at spise dem, og leve efter det. Og jeg tror på det, jeg spiser det, jeg lever efter det. Og langsomt føler jeg mig mere og mere sund og godt tilpas. Indtil der måske sker et eller andet. Og samtidig har jeg ikke opdaget, at jeg alligevel har snedet sig nogle nye vaner ind og spise på. Og så giver jeg skylden for at det går som det går, fordi de nye vaner, der automatisk sniger sig ind, at de er årsagen til, at det går skævt. Så vender jeg tilbage til det gamle, og så bliver alt godt igen, fordi at nu føler jeg, at jeg har styr på tingene. Så sundhedsbeviser kan være sådan en måde at føle, at man har styr på tingene, uden at opdage, hvor meget andet man egentlig også bliver påvirket af, samtidig med, at man så lever efter sit sundhedsbevis, hvis det nu er det her at spise grøntsager. Så det er en måde at skabe sundhedsbeviser på. Man får en idé, man prøver at man putter automatisk nogle teorier på, og man begynder at leve efter det, og så sker der noget, det forandrer sig, og så tænker man, nej, det er fordi det og det skete, og så går man tilbage til det gamle, og så tænker man, om det er sådan, det hænger sammen. Men egentlig har man ikke det fulde overblik over alt det andet, man samtidig gør, imens man spiser sunde grøntsager. Det kunne være, at man får nogle andre relationer, man bevæger sig på en anden måde. Det kan være, at man ser noget nyt i livet, nogle nye billeder, nogle nye oplevelser, nogle nye mennesker. Det kan også være, at man klæder sig anderledes. Det kan også være, at man får et nyt arbejde eller nogle nye venner. Så der er så mange andre faktorer, der spiller ind. Men hvis man kun fokuserer på det her, sådan, det er godt at spise sådan, så er jeg sund. Det kan være godt, for det giver en tro, og det giver en ro i kroppen, så kroppen lever og heler af sig selv. Men det kan også holde os fast i, at vi skal leve på en bestemt måde. Og det kan blive anstrengt, hvis man så ikke kan det en overgang, eller tror, at det kun er den måde, man kan leve på, for at have et godt liv, eller en god og rask og sund krop. Og så kan det blive sådan en sammentrækning og skabe et nyt symptom i kroppen, som popper ud et eller andet sted, som giver mening for den person, det handler om. Så det er vores eget sundhedsbevis. Forestil dig så lige, at man ønsker at bevise en masse mennesker, overbevise dem om, at det er simpelthen den rigtige måde at leve på. Det kan man jo gøre, hvis man har en stor pondus, en stærk autoritet, og hvis man har penge bag sig til at få nogen til at lave de her beviser i massevis for en masse mennesker, eller hvis man også har mulighed penge bag sig til at få det formidlet igennem nogle store kanaler, nyhedskanaler, og forbindelser til nogen, der vil formidle det, som måske selv synes, det giver mening, så kan man skabe kæmpe beviser, der kan påvirke mange mennesker. Og hvad kan man sige om de her sundhedsbeviser?
måske er de sande i det øjeblik, man ser sammenhængen. Men de er måske ikke nødvendigvis, de er sjældent nødvendigvis sande for et hvert menneske. Og fordi vi er forskellige, og vi har forskellige behov til et forskelligt tidspunkt. Så vi kan ikke bare sige, at det der engang på et tidspunkt var sandt for mig, gælder for alle andre også. Og det er tit det, der sker med sundhedsbeviser, når vi prøver at overføre dem til en masse mennesker. For selvom det galt for os, eller for mig, eller for en lille gruppe mennesker, sådan som man jo tit laver bevisførelse, det gælder for dem på et givet tidspunkt i deres liv, på det tidspunkt, hvor problemstillingen eller ideen søges belyst. Og så overfører man det på et andet tidspunkt i deres liv, eller til nogle andre mennesker. Men de her mennesker, man oprindeligt lavede det på, har allerede ændret deres måde at leve på, eller de gør det på en ny måde, eller en anden måde. De har allerede forandret sig. Så derfor kan det ikke bare overføres til et andet tidspunkt i deres liv, eller til nogle andre mennesker, fordi vi er unikke i vores måde at reagere på, og fordi vi bliver påvirket af uendelig mange faktorer, som vi slet ikke er bevidste om. Det gælder alle vores sanser. Det gælder dufte, der kan påvirke vores system, som vi kan trække sammen i at påvirke vores krop. Det kan være billeder, synsindtryk, ord, lyde, smage, kontakt eller mangel på kontakt. Alt det her påvirker vores, vores tilstand, og så samtidig dømmer vi det med vores sind, som det her det er godt og sundt, og det her er skidt og usundt. Og når noget er godt, jamen så slapper man af, og når noget er usundt og skidt, så trækker man sig sammen og belaster sin krop. Og når kroppen er belastet, kan den reagere med at hele sig selv, hvis den er i stand til det under belastning, hvilket er sjældent. Men som regel, når den er under belastning igennem længere tid, så popper den ud med et symptom. Og det er forskelligt, hvordan det symptom er, fordi det afhænger af, hvad symptomet vil fortælle os. Så det afhænger af vores unikke kropssindssystem, og det vi har erfaret, det vi har gjort os erfaringer gennem livet, og de overbevisninger vi har, og de betingelser vi lever under. Så der er så mange ting, der påvirker os. Så det er, de her sundhedsbeviser er svært at bruge, både for os selv, selvom vi gør det nok igen og igen, fordi det på en eller anden måde giver en ro og en tryghed at kunne finde en system og en mening i livet, indtil det bliver ændret, fordi sådan er livet, det forandrer sig. Men det giver i hvert fald ikke mening at prøve at bevise det over for andre, altså det gør det ikke for mig i hvert fald, eller presse det ned over andre. Men vi kan bruge de her beviser, som der er lavet på mange mennesker, om mange mennesker, til at blive inspireret til, ja, det kunne jeg måske prøve, men ikke herfra, prøve det herfra, fordi så kan man jo prøve millionvis af ting, fordi der bliver ved med at komme nye beviser, også for det samme, på forskellige måder, bare sådan en lille gradsforskel. Vi kan i stedet for prøve at sådan mærke efter, virkelig give os tid til, giver det mening i mig, og så kan vi prøve det en overgang, og så slippe det igen, hvis det ikke længere føles sandt. Og selv det kan der være noget uro og noget angst forbundet med. Altså ligesom man søger beviser for noget for at få ro, så kan det at slippe noget give angst, og altså uro. Så det at slippe nogle vaner, nogle sundhedsbeviser, man har enten fået fortalt eller troet på en overgang, kan være svært. Og det kan holde en fast i et mønster, man lider under. Så jeg, med det her vil jeg bare sige, at det ønsker at formidle med den her lidt spøjse måde at kigge på beviser på, eller ikke spøjse måde, men måske meget konkret og direkte måde at kigge på beviser på, det er at tage alt med et gran salt, uanset om det er en lægeautoritet, en lærerautoritet, der udtrykker det med stor sikkerhed, eller at der er nogen, der refererer til det bevist, hvilket jo er ligesom, altså det kan man jo ikke, man kan ikke bevise noget andet end det, der sker i et øjeblikkeligt øjeblik. Det andet er tænkt og teoretisk.
Så tag det med et gran salt, alt det du får fortalt, og have mere og mere tillid til det du selv fornemmer og tror på, og have tillid til at kroppen kan hele meget langt hen ad vejen, hvis den ellers får din tillid til det, og roen til det, fordi det er svært at hele noget, når man er i konstant pres. Nu karikerer jeg det lidt, men hvis man hele tiden er i kontraktion for at finde ud af, regne det ud, hvordan livet hænger sammen, og hvad der er godt og skidt, så er kroppen på overarbejde, og det fremmer ikke den her healing, som kroppen er ekspert i, og som vi aldrig som mennesker vil være i stand til at regne ud fuldt ud. Heller ikke læger, fordi vi kan ikke overskue billioner af faktorer, der sker i os i sekundet. Og selv hvis vi så spurgte AI, som har en større intelligens end os til sammen, eller det kunne se ud som om, den har en større intelligens end os til sammen, og det har den jo nok også, siden den trækker på så mange intelligenser, så skifter vi så hurtigt, så når vi har fået svaret der, så er der allerede noget nyt, et nyt spørgsmål eller en ny situation i os. Men vi kan blive inspireret af det, og det er jo virkelig genialt, synes jeg, både med AI og med læger og lærer og vores nabo, vores venner, alt kan inspirere os. Men lad os ikke forvirre af det, for det skaber uro og minimerer den her virkelig naturlige evne, som kroppen har til at hele sig selv. Og det kan den bare. Vi skal bare huskes på det. Så læn dig tilbage lige en ekstra gang, inden du får lyst til at skynde dig frem og ændre på noget. Så giv dig tid til at mærke efter og læn dig tilbage. Det siger jeg til dig, ligesom jeg siger det til mig selv hver dag, for jeg skal minde mig selv om det også. Jeg er ligesom alle andre bare en elev af livet og lærer hver dag. Så tag mine ord med et gran salt, brug dem til inspiration. Det tror jeg, du allerede godt er klar over, når du følger med på den her kanal. Tak fordi du lyttede med.